Hej og velkommen til Aftenshow. I dag skal vi snakke om en kæmpe nyhed, og det er nemlig dyr som organdonorer. Og til det har vi Julie og Tamara. Velkommen til jer, Julie og Tamara. Julie, du er imod implanterede dyreorganer til menneskets krop, og Tamara, du er for det. Yeah. Tamara, kan du forklare os, hvad det er? Ja, selvfølgelig. Dyr som organdonor, det er, hvor man gensplicer for eksempel svin med gener fra mennesker, og på den måde gør det muligt at bruge dyr som organdonor. Transplantationer fra grise til mennesker er før prøvet, fordi at grises organer er omkring samme størrelse som menneskers, og virker ligesom de menneskelige organer. Men det store problem har altid været, at den menneskelige krop afstøder organet, fordi det er for anderledes, og immunsystemet derfor går amok på et organ. Men ved at give grisestamcellerne menneskelige træk med gener, kan griseorganet fungere i mennesker. Julie, kan du forklare os, hvorfor du er imod? Ja, jeg er imod, fordi at det er unaturligt for mennesker at blande sig med dyr, og vi ved ikke med sikkerhed, om dyrene har haft et godt liv. Dyrene kan også medføre en alvorlig sygdom. Tamara, hvorfor er du for det? Ja, jeg er for det, fordi så behøver vi ikke at bruge blandt andet hjernedøde folk som organdonor, og vi kan afle grisene for bestemt at være organdonor. Organmangel, der dagligt koster 10 mennesker livet i Europa, kan endelig have en løsning. Det er et kæmpe revolutionerende skridt frem i den bioteknologiske historie. Tamara, jeg har faktisk været ude og interviewe den første, der har fået transplanteret et dyreorgan, og det kan vi se ske. Og jeg står her med Markus Holmstrøm, som har fået implanteret et organ. Tak, jeg er glad for at komme. Kan du fortælle lidt mere om din organdonation? Ja, jeg fik sådan at vide af lægen, at jeg havde hul i hjertet, og så sagde han til mig, at hvis jeg ville overleve, så skulle jeg vælge at få et grisehjerte i stedet for. Og så sagde jeg, at hvis det var den eneste mulighed, så ville jeg gøre det. Hvordan har du så i dag med, at du har fået, for 1 år siden, har fået dit grisehjerte? Jeg har det virkelig godt. Jeg har det ligesom, inden jeg fik konstateret min sygdom. Jeg er sådan 100% rask, og der er ikke sådan noget galt med mig. Jeg kan spille fodbold og sådan, og gøre alt det, jeg kunne før. Og jeg tænker ikke rigtig over det mere. Det er sådan bare normalt hverdag nu. Tak fordi vi måtte høre din historie her, Holmstrøm. Og jeg har været ude og interviewe en hel masse folk ude i Bilka om deres mening om dyr som organdonor. Jeg synes jo, at det er mennesker, der skal gå til mennesker, så jeg vil nok sige, at Okay. jeg tror måske, at har det derovre, der er blevet spørge. Okay. Det kommer nok an på, hvordan dyrene bliver behandlet, tror jeg. Men hvis det kan redde menneskeliv, og dyrene har det godt og sådan noget, så kan jeg godt være for det. Ja. Men det kommer meget an på situationen, tror jeg. Det var alt for Aftenshowet. Vi ses igen i morgen.